Jeg hedder Richard. Og velkommen til Den 7. Sans. Det har været år siden sidst, men nu er vi her igen. Og traditionen tro har vi en special guest til jer. Og i dag så skal vi lave den gode danske brunch. Og vi kalder det en brunch. Præcis. Og til den her ret, så skal vi bruge dejlige ingredienser, som for eksempel den gode dejlige bacon. Og vi har appelsinjuicen. Og ikke bambus. Og så skal vi bruge samsøløg. Og i dag er vores kameramann jo fra Samsø, så vi har samsøløg. Og mayonnaise. Og ost. Og sidst men ikke mindst, så for at være sund, så skal vi bruge den gode, dejlige makrel. Jamen, så kan vi bare gå i gang. Ja. Skål. Skål. Som en del af den danske brunch, der er det ret vigtigt, at vi ligesom bruger løg. Jeg ved ikke, Johnny, har du lyst til at være med skærløg? Jeg er bedre til at udhule dem. Speciel metode, jeg bruger, kommer fra Pakistan. Udviklet af fattige forhyrter. Det er vigtigt, at de har en oversættelse til under 3 kroner. Ja, du skulle ikke bruge noget bacon. Har du ikke det følge her? Jo, men det er bedst med bacon. Okay. Vi går mayonnaise i midten her. For lige at vende tilbage til, hvad der skete her. Så Johnny, vores special guest, tog et løg, udhulede det, proppede et æg ned i midten, løget rundt op, sådan her. Så bruger vi bacon som lim. Ej, skræn, det er på grund af vitaminer. Ja. Det er en engelsk morgenmad in one. Man har gaven inde i midten, og der kan man ligesom vælge at variere. Man kan bruge mange forskellige ting. Man kan bruge et lille stykke pålægschokolade, man kan bruge... Ja, man kan bruge alt. Yes. Godt med magnet. Sådan her. Fordi det er 3 ingredienser, så er det, man kalder kinderløg. Okay, når man laver scrambled egg, så er det, at man bare lige siger bambu og så ned på panden, ikke? Og det ser sådan her ud. Og det kan man gøre over, som ikke skal have. You ain't look right, you ain't look right, you're tight. Baby, I don't wanna Det er faktisk bare tid, ja. Og så er det også bare lige at tjekke, om der ikke er nogen, der skal pip. Så er der med drøser lidt kaffepulver på, og også for at få den ekstra energi om morgenen, når det nu er en brunch. Så det er også vigtigt, at man får de der skaller til ligesom at smage rigtig godt af æg. Man lige tager ned i sådan her æggemasse her. Så lige op på ægget med på skallerne, ikke? Så får de også en sprød konsistens, når de er færdige. Hvad er det, der kommer ind? Vi kommer helt løg i for at give det sådan lidt ekstra kulør sådan i smagen. Det er skide lækkert. Lige for at give det lidt smag. Så pisker jeg det lige med bacon. Bacon eller bacon? Bacon. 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 Det skal jeg have over det, jeg har lavet en lille løgbrød til ovnen med bacon ned i midten. Jeg skal udhullet løg, så kommer lidt bacon ned i, så skal jeg lige have det der. Sådan. Det er man så gør med løgene, når de er færdige. Så kommer man nej her. Så er det simpelthen bare... Skulle der ikke 4 ind? Nu laver vi bare 3, ikke? Og de skal så have en 25 minutters tid. Så kan man altså tid på det, fordi de skal gøre det præcis. Det kunne være, at der skulle have osten i. Ja, skal vi lige ringe efter ostefælen? Ja. Skal vi lave sådan en ostefæl-sang? Ostefæl! Ostefæl, hvor er du? Ostefæl, hvor er du? Du er så god til ostefæl. Ja, så kan vi så sige tak til Ostefæl for der ost. Osten den bliver selvfølgelig bare blandet sammen med de her scrambled eggs. Det her det er et program om noodles. Det er det mad, der er over det indsats. Hos den 7. der går op i dyrevelfærd, og derfor har vi netop valgt at spendere i nogle burhønsæg.
Vi er samlet her uden døre, fordi dansk måltid skal nydes i dansk kultur. Så det skal det er, at vi skal sidste add-on til vores måltid. Til vores dejlige løg og vores dejlige æg, så skal vi jo også lige have drikke. Og det skal være sundt her i en dansk brunch. Præcis, fordi som mennesker, så vil vi ikke andet end at knippe og spise piller. Og det er et eller andet sted forkert. You ain't look right, you ain't look Tak. Hvorfor gør du det der, Kasper? Det er for at pynte lidt, og så er der sådan lidt, man får sådan lidt creme på læben. Og så vores gode... Ja. Skal man sørge for at få alt frugtkødet med? Og man skal spise pænt. Og det er dejligt, du skal være så i Danmark. Og ja, outcome by Johnny. Hvor er det klart. Det var så den danske brunch. Hvordan synes du, det smagte det her? Jeg synes, det smagte herligt. Der er ikke andet tilbage at gøre nu, end at følge med i næste afsnit, hvor vi laver endnu en lækker dansk ret til det danske køkken. Internationale køkken. Kan I have det godt derude? Jeg er så glad for mad. Jeg er så glad for mad. Jeg er så glad, jeg er så glad. Jeg er så glad for mad.